Nice. Ej, stop det. Drengene. Jeg er så smadret. Altså virkelig. Jeg håber virkelig, I har fået mere søvn, end jeg har, fordi at jeg har ikke fået meget søvn. Altså, wow. Det gik virkelig godt i går, synes jeg. Og hvor er Sissel? Sissel? Ej, stop. Vent du. Kom nu bare, Ingrid. Kvinder, am I right? Ej, Sissel, stop, vent, jeg har slået foden. Sissel, ved du hvad der skete i går? Ved du hvad der skete i går? Sissel, vent, du kan ikke høre mig, tror jeg. Jeg er udmattet. Jeg er virkelig ikke lukket i et øje. Skal vide hvorfor? Jeg vil ikke mærke hjemme i fred. Wow. Frøken Morgensure. Ej, altså. Ej, men vil du ikke vide, hvad der skete i går? Du må lige vente, jeg har slået min fod. Så. Flyt dig. Jeg har nøgle. Jeg har nøgle, du. Ja, en sirling. Så. Hvad så? Hvad sker der? Hvad laver du? Hvad sker der for dig? Hey! Slap af! Altså, har du bødt igennem, eller hvad? Vi var så tæt på at fange Markus' morter, og så begynder du bare at feste og det der... Hvad er det noget, ikke? Åh, for satan! Lad nu af! Så går du også bare og siger, at du er en superhelt. Men en rigtig superhelt vil aldrig nogensinde... gøre den der... Iron Man. Så det er der nogen, der gør fester. Hold du lige kæft! Kan du overhovedet nu gøre noget rigtigt? Hey! Rolig. Du tænker bare kun på dig selv, du gør! Prøv at høre her. Den fest havde jeg brug for, okay? Jeg har faktisk haft det ret dårligt efter, at Dr. Power han er død. Ja, du er nok ikke den eneste, der har mistet nogen. Jeg har også mistet min bror. Ja, okay. Prøv at høre her. Jeg har mistet Dr. Power. Jeg har mistet min mor. Jeg har mistet min far. Jeg har mistet min mormor. Jeg har mistet min morfar. Jeg har mistet rigtig mange mere end dig. 1-0. Hvad sagde man? Ikke! Nej, din store idiot! Hvis der er nogen, der er en stor idiot, så er det dig, din dumme kid. Au, for satan, mand! Ved du hvad, du kommer til at dø alene? I det mindste så havde Markus nogen, der holdt af ham og en familie. Og så går du bare og siger, at alle mennesker er dumme, men i det mindste, det er faktisk bare dig, som er den dummeste. Prøv at høre, hvis der er nogen, der er dum, så er det dig. Og Dr. Power var også dum. Hele jeres familie er faktisk ret fucking dumme oven i jeres hoved. Og så, du skal ikke gå noget og snakke til mig! Slip mig! Prøv at høre, hvis det ikke var for dig og din familie, så var jeg aldrig endt her. Ja, smæk du bare med døren. Jeg vandt den her diskussion. Dumme luder. Grrrr.
kunne ikke få onkel Anders. Se her, vores hus. Michael? Dad? Er du sulten? Nej, mor, jeg er ikke sulten. Hvad med kameramændene? Er de sulten? Nej, de er heller ikke sulten. Mor. Spil. Hvad laver I? Jeg sidder og skider for helvede. Men hvad går du med jer for? Jeg har simpelthen valgt at gå solo. Cecil og jeg er gået fra hinanden, fordi det holdt simpelthen ikke. Cecil, hun var simpelthen kropumulig. Ja, så nu har vi bare et problem, og det er, at morderen, Dr. Powers morder, og min nemesis er ligesom, jeg er på bar bund. Jeg ved ikke, hvor han er. Hvad er det? Er der nogen af jer, der glemt at betale elregning? Skal jeg gøre alt i det her hus? Ja, fuck nu. Okay, det tager jeg senere. Sitzel? Hallo? Det er ikke sjovt. Er du her? Sæt så. Fuck! Okay, jeg skal ud. Eller Fuck!
Nej, men det er bare fordi, at det er mig, Sissel. Vil du ikke bare tage din telefon?